Velkommen til den anden video om kemiske bindinger på kemi på A-niveau. I denne video der skal vi kigge på, hvordan man kan forudsige den geometriske opbygning af forskellige forbindelser ved hjælp af VSEPR-modellen. Og det, som vi gjorde i den første video i den her serie, det var, at vi kiggede igen på elektronprægformerne og lærte hvordan vi dybest set kunne lave elektronprægformer for også lidt mere komplicerede forbindelser. Men det der var væsentligt der, det var at elektronprægformer i sig selv, de gav os ikke nogen information om hvordan forbindelser egentlig er geometrisk opbygget. Og det skal vi så se på nu, og en model man kan bruge til at forudsige det, den kalder man for VSEPR modellen, og det står for valence shell electron pair repulsion. Så det man dybest set kan sige, som kommer fra navnet, det er, at vi kigger altså på valenselektronerne, som er meget belejligt også var dem, vi kiggede på, da vi lavede vores elektronprægformler. Og så bruger vi ligesom den teori, eller model om man vil, at vi siger, at elektronerne der, de frastøder ligesom hinanden i par. Og ud fra det, så kan vi lave nogle geometriske figurer, som vi kan modellere vores molekyler efter. Og man kan sige, Helt stringent er det ikke sådan, at det er modsigende af, hvad man lærer på C-niveau, når man bygger modeller der. Det her det er bare lidt mere fyldeskørende. Så, når vi begynder at bruge Vesper-modellen her, så kan vi sige, at vi vil dybest set gerne have, at vi tager alle de elektriske områder, vi har, så alle vores bindinger og frie elektronpar, og placerer sig langt væk fra hinanden som muligt. Og det starter vi med at tænke på sådan rent matematisk, så vi ser nogle sådan meget ideelle modeller af geometrierne, og så bagefter kan vi se på, hvordan det ligesom påvirker det, når man sætter sådan rigtige atomer ind på de her pladser. Og hvis man starter med at kigge på nogle af dem med færrest ydre atomer omkring atomer, så kan vi se, at vi har ligesom nogle geometrier og geometrinavne, som vi godt kender fra vores C-niveauundervisning og vores B-niveauundervisning. Så har man kun to ydre atomer, så har man sådan en linær struktur med 180 grader spændingsvinkel. Har man tre, så har man sådan en trigonal, trekantet struktur med 120, og så tetraeden, hvis man har fire omkring sit centrale atom. Og rent tredimensionelt, så kan man sige, at det signifikante ved den lineære og den trigonale, det er jo dybest set, at de har ligesom sådan en slags flad side, hvor at tetraeden og alt, hvad der kommer herefter, det vil dybest set have sådan udstrækninger i alle tre dimensioner. Så, dem her, dem har vi set før, for det er de mest simple. Så kan vi prøve at kigge på nogle af dem, af de overordnede geometrier, hvor vi sæder flere ydre atomer op. Så sætter man fem op, så får man sådan en struktur, der hedder en trigonal bipyramide. Og der er dybest set to vinkler, man ligesom skal kigge på. Der er sådan en 90 graders vinkel mellem sådan toppen og bunden her til de tre andre, og så er der 120 mellem de tre andre. Så det er dybest set sådan en slags flad struktur, som vi kendte fra den trigonale med sådan en over og en under. Og den ser cirka sådan her ud, den ligesom er tredimensionel. Så er der oktaede, hvis man har seks yderatomer. atomer, der er 90 grader spændingsvinkel mellem alle de seks ydre atomer. Og det hedder et oktaede, som jo ligesom betyder noget med otte, fordi hvis man tegner sådan flader mellem alle de her seks yderatomer, så vil man kunne se, at der er otte sådan flader, så den har også samme sådan form som en otte-tid-terning. Så den ser sådan her ud. Har man syv, så kan man lave det her en pentagonal bipyramide, så det er ligesom, Penta er jo fem, så det er ligesom de fem der kan udgøre sådan kanten af en pyramide, og så kan man sætte de to sådan oven på hinanden. Der er også to bindingsvinkler der, det er 90 op til den der, der sidder bund og top, og så ligesom 72 mellem de fem, der sidder rundt. Og den ser sådan her ud, når man laver den tredimensionelle. Og så kan man endelig også kigge på, at man har otte yderatomer, så man får det, man kalder en firkantet antiprisme. Der er dybest set tre bindingsvinkler, for der er ligesom sådan en vinkel mellem, at man har sådan dybest set to pyramider sådan stakket oven på hinanden, sådan så man kan sige, at hjørnerne ikke stakker lige på hinanden. Så der er sådan en bindingsvinkler mellem den øvre og den nedre pyramide, og så er der bindingsvinklen mellem sådan de fire atomer, der ligesom udgør bunden af pyramiderne på sådan 70,5, og så kan man også måle sådan vinklen, så man går på tværs af pyramiden der. Så det ser cirka sådan her ud. Og man kan sådan set også godt lave med 9, men det her det er klart sådan dem, vi kommer til at se flest af, og i virkeligheden sådan op til de her 5 og 6 og 7 vil nok være sådan de mest udbredte i virkeligheden, når man arbejder på gymnasiekemi. Så, det var dybest set de overordnet meget ideelle matematiske geometrier, vi ligesom kan bygge molekyler efter. Men når vi begynder at sætte atomer ind på de her punkters pladser, så fylder atomer jo sådan ligesom forskellige ting, og fylder i den her sammenhæng, kan man sige, handler noget om deres tiltrækning og frastødning af elektroner, så der betyder elektronegativitet og deres sådan radius, atomradius, som betyder en del i forhold til, hvordan at man kommer til at se ud i virkeligheden. Så kigger vi eksempler på metanal, så kan man sige, der har vi tre områder med elektroner i, sådan set fra karbons synspunkt. Vi har to enkeltbindinger og så en dobbeltbinding. Så udgangspunktet er ligesom, at vi skal lave noget, der har en trigonal geometri. Men kigger man på metanal i virkeligheden, så kan man se, at bindingsvinklerne er ikke sådan 120 mellem alle de her sådan tre bindingsområder, vi i virkeligheden har. Den her dobbeltbinding hen til oxygenet fylder på en eller anden måde ligesom mere, både fordi der ligesom er dobbeltbinding og fordi oxygen er sådan elektronegativ og stor, og hydrogenerne er rimelig små, så bliver de to hydrogener i virkeligheden sådan presset en lille smule sammen, så bindingsvinkelen mellem dem er kun 116, mens den mellem hydrogenet og oxygenet er 122. Så det bliver ligesom skævt i forhold til den ideelle struktur. Det samme kan man se i fluormetagen. Der har vi jo fire bindinger, så vi burde have sådan en tetraedisk geometri, og det har vi synes også, men når man kan se, det er, at der bliver faktisk en lille smule sådan mere plads mellem vores hydrogener og en lille smule mindre med bindingsvinkelen, sådan hen fra alle hydrogenerne til vores fluor, fordi fluor dybest set er meget større og derfor ligesom fylder mere og skal længere væk fra vores karbon, for at der ligesom er plads til det. Så man kan sige, at det her det betyder ikke kun noget for bindingsvinklerne, det betyder også noget for bindingslængderne. Og sådan forudsige præcis, hvad det ligesom sker, det er sådan lidt på den ene og på den anden side, så det er svært at sætte sådan meget stringente regler op for. Der er dog en, og det er, at frie elektronpræ de fylder altid rigtig meget, fordi elektronerne der ligger meget tæt på centralatomet, og ja, så nogle elektroner, der ikke bliver delt med andre, er jo også sådan rimelig meget negativ i forhold til, hvordan man ligesom laver fordelinger ellers. Så dem kan vi godt sådan forudsige noget om. Så fx hvis man har et vandmolekyle, så har vi jo to sådan par af elektroner, der ligesom sidder frit for sig. Og det betyder, at vi skal have en tetraedisk geometri, men det betyder så også, at hvis man kigger på det rigtige vandmolekyl, så er der kun 104 grader mellem de to hydrogener. Så det vil sige, at man skal ligesom forestille sig, at de to områder der, hvor vi har frie elektroner, de fylder så meget, at der ligesom bliver mast mere på de to hydrogener. Og så får vi ligesom den her vinklede struktur, hvor der ikke er de 109,5, men der er 104,5 i stedet. Så det er sådan dybest set en sådan rimelig fast ting, man altid kan gå efter, at de frie elektroner fylder altid meget, og derfor, hvis man ligesom sådan skal sætte dem ind på nogle positioner, så vil de også altid sidde der, hvor de ligesom kommer længst væk fra alle de andre. Så hvordan ser det så ud? Jamen det ser cirka sådan her ud, hvis man kigger på, øh, man kan sige geometrierne op til, at vi ligesom har seks centrale atomer. Det var dem, jeg gad at tegne her. Og jeg har prøvet at lave en skitse her, jeg vil ikke gennemgå dem alle, men der kan man dybest set se, hvad sker der ligesom, hvis man har 0, 1, 2, 3 og 4 elektronpræt, der ligesom er frie omkring et centrale atom. Og øh, der står også navne på dem, og nogle af dem er sjove, nogle af dem er fancy. Øh, vippen her, kan man se, ligner, hedder vippe, fordi den ligner en vippe, når man ligesom sådan tilter den lidt. T-formen ja, er dt. Og man kan så bruge de her til, ligesom, når man kender sine elektronprækformer for sine forbindelser, at sådan sige, hvilken geometri de har. Så eksempelvis ozonen, som vi kiggede på i sidste video, der kan vi ligesom sige om centralatomet, som er oxygenet her i midten, der har vi ligesom en dobbeltbinding, en enkeltbinding og et frit elektronpar. Så det vil sige, at vi skal ligesom op og kigge i sådan den trigonale struktur, og fordi vi har ét elektronpar, der sidder frit på centralatomet, så er vi henne i at have en vinklet sådan geometri. Så det er ikke et linært molekyle, som det ellers godt kunne se ud, bare på elektronprækformen. På samme måde kunne vi også se på triodet, den kiggede vi også på i sidste video, og der kan vi se omkring jodatomet, vi ligesom har her i midten, der har vi to bindinger og så tre frie elektronpar, så det vil sige, at vi er nede og have fem ting omkring centralatomet, så det er ligesom i den trigonale bipyramide familie, vi skal kigge, og der er også tre ledige elektronpar omkring jod i midten, så vi skal ligesom hen og se, at den her den får en lignende struktur. Så sådan kan man dybest set gøre. Og alle de her strukturer, dem har jeg lagt i 3D-animationer inde på min hjemmeside. Jeg tror, det er den nemmeste måde ligesom at kigge på dem på. Så der kan man gå ind på hjemmesiden og ligesom finde dem. Og øh, næste video, der skal vi se på resonansformer, og hvad det betydning det har for den geometri og opbygning, vi har i vores molekyler. Og tak til Novo Nordisk for at støtte af vores serien her.